har taget løbet ind bag Letola og Hejlstrup skråt tilbage mod Askja til afslutning igen. Nordsjælland på sejrskurs i Brøndby. Ja, 2 af indskifterne, der kommer ind og forløser det. I farven. God aflevering, rigtig god aflevering. Askja Stottier skal hun gøre til 3-0, det skal hun da. For anden kamp i streg kommer hun på tavlen. Jeg synes, det stadig virker til at være et godt spilhumør. Det kommer måske her glimrende aflevering, og så en stor redning af Laura Vorsø. Og så i anden omgang, 6-0, ender med at blokere den i mål. Thy først fik afværet, men der var ikke særlig meget, der kunne stoppe det her langskud fra Cecilie Larsen. Og Østergaard sprang efter den og skadede sig selv i processen. Og inden foran, der var det altså Emilia Kjær Askja Stottier, som fik hættet. Der ser vi skaden til Thisted-keeperen, og så var det altså Askja Stottier, der hættede bolden ind over stregen. Den kunne de ikke nå at redde forsvarsspillerne fra. Redning. Igen var Princess på spil. Den her tværpasning, den var lige forbi et par stationer inden en lang tog for Emilia. Rambø kommer på den, og så kommer der altså mulighed her til Askja Stottier. Kan hun få den ind den her gang? Hun har haft nogle muligheder, og den går ind. Askja Stottier lukker og slukker FC Nordsjælland. Ja, ellers som det. God bold for Marfo, og en afslutning, der stiger i mål. Den kommer herfra. Askja Stottier. Hun fortsætter, hvor hun slap i den forgangne sæson, og første scoring. Marielle Vier Neumann, der kom på tværs. Her er det til gengæld Clara Lacour. Og finder en mand ind i boksen. For udlignet 1-1. Lacour. Ind i skoen på Askja Stottier anden. Og det kommer bare til at ligge det her tryk på OB, som er svært at gøre med. Askja Stottier sparker godt! Smider den ind i det lange hjørne. Emilia Askja Stottier med 3. sæsonscoring. Og stedet skal sende den videre på Askja Stottier. Askja Stottier chipper perfekt i mål. Det er kanon godt lavet, og jeg tror lige akkurat, at Alma Aagaard får stjålet målet fra hende. Men hold nu fast, hvor er det godt. Det gør de ikke særlig godt, og det kan altså godt give en god mulighed. Princess med det tidlige indlæg, og Nordsjælland på 2-0. Det er den mest målfarlige spiller i gensidig kvindeligaen lige nu. Emilia Askja Stottier, der gør det godt den måde, de kommer frem over banen på her i Nordsjælland. Så kan de måske sætte trumf for Clara Lacour ind foran, og så er det topscorer Emilia Askja Stottier, der gør det til 3-0. Og Nordsjælland i ekstase. Og vi får hele den her... Askja Stottier over for Gade, og den sætter hun stenhamrende sikkert modsat Gade, der går til den ene side, bolden i den anden, og tidlig føring. Den her fodboldkamp, det startede efter 33 minutter, da Emilia Askja Stottier bragte sig selv i spidsen. Med driblingen forbi Julia Madsen. Det er meget skidt mål, man spiller. Kæmpe koks! Giver sæsonmål nummer 9 for Emilia Askja Stottier. Og kvinden, der var helten. Men også godt arbejdet af Askja Stottier. Så kan man altså ende med at score sådan nogle her mål, og hun er nok ligeglad. Alle mål tæller. Her på banen. Det kan være, det stopper her, for målet kommer altså til sidst. Tilbagevendte Askja Stottier i målscorerrollen. Det er igen et bryder med Alma. Kan hun lave nummer 4? Det er tæt på, men der kommer nummer 4. En god opfølgning på Alma. Spørgsmålet er, om vi kan overgå det i den her sæson. Fortuna virker også rigtig godt kørende. Her skal vi se, om der kommer noget fra FC Nordsjælland, og det gør der simpelthen. Jeg tror, vi får et selvmål mere. Det er Emilia Askja Stottier, der kommer ind og afslutter med venstrebenet. Den tager en afretning og skyder. Det her det er godt. Alma Aagaard, så der plads over venstre siden. Funk smider den ind, og så har vi Askja Stottier, der nærmest med lov løber bolden i mål. Indlæg bliver hættet væk af den nye Brøndby-defensiven Mille Jans, der altså er kommet fra HB Køge den her sommer. Og så får vi også kampens første afslutning og kampens første mål, og hvilken start af Emilia Askja Stottier. Vintersvømning og sauna. Skal vi se, om Emilia Askja Stottier kan lave nummer 2? Ja, perfekt. Perfekt. Ja. Samlet op af
FC Nordsjælland, og så er hun lige pludselig fuldstændig fri derinde. Det er Emilia Asgejersdottir, som kan score. Og gøre det rigtig godt på vores seniorhold. Så det er et sindssygt... Så er en ny chance! Yes. Sådan. Der gør hun det, så kan det godt være, at hun misbrugte forsøg lige før. Spillere. Man kunne se lettelsen i deres ansigter, og de fortsatte bare med at spille god fodbold. Også selvom de var lidt heldige i den her situation, så blev den altså dømt ind over stregen her. Emilia Asgejersdottir også var kommet på banen her, for hun loppede bolden ind over, og altså vurderede linjedommeren til at være ind over mållinjen også, og derfor altså blev det 3-0 til FC Nordsjælland, men de stoppede ikke der. Der var endnu en indskifter, der skulle ind og blande sig, og Dina Sabina Giorgio, der... Hvad kan hun skabe? Kyl afleverer en god en af slagsen. Larsen, Sofie Grøn, og derefter kommer føringen. Der kan de ikke stille noget op. Stor redning til at starte med, men de er klar, de er vågne, og hedder nu 1-0 til FC Nordsjælland. More than anything.